Jessica, og tiden hed 69,24. Næste rytter, vi skal se, er start nummer 8, Jessica Tolsang. Med på banen har vi start 9, Cecilie Eriksen, og start 10, Josefine Bøgh. Og på opvarmningen start nummer 11, Liliana Sørensen, der holder klar. Jessica rider på Covington LJ, som er fra 2017 efter på Nettos.